Hej og velkommen til den helt nye episode af Startup-dokumentaren om Go Little. Og i den her episode, der skal du med til Silicon Valley, hvor jeg for første gang nogensinde skal pitche for en rigtig venture-kapitalfond. Og der er altså nerver på og drama og uforudsete hændelser både før og efter. Men det kan du glæde dig til. Inden da, så vil jeg bare bede dig om en lille tjeneste. Det vil nemlig betyde helt vildt meget for mig, hvis du vil abonnere på kanalen. Du skal bare trykke abonner eller subscribe. Og også hvis du vil give videoen her et like, et thumbs up. Måske skrive en lille kommentar i kommentarfeltet. Og så meget gerne dele den med andre, som du mener kan få noget ud af den. Så det håber jeg, du vil gøre. Og så vil jeg bare ønske dig rigtig god fornøjelse. Ja. Hvad så? Det var sgu da meget godt, var det ikke det? Jeg synes, det var sygt godt. Fuck. Det tror jeg skulle vi være der. Det er vi også. Vildt sted, hva'? Hvad sker der? Det er sgu Bennys Vingård. Denne episode er sponsoreret af regnskabsprogrammet Economic, der hver dag holder styr på tallene i Go Little, så jeg kan bruge min tid på at holde styr på noget andet. Og noget af det, der virkelig tager tid og er mega kedeligt, ja, det er at bogføre bilag. Altså helt manuelt at indtaste alle oplysningerne fra et bilag i sit regnskabsprogram for at kunne bogføre det. Men det er heldigvis mega nemt med Economic. For udover at jeg bare kan tage et billede af et bilag med min mobil og indsende dem til Economic, ja, så klarer Economic Smart Inbox også en stor del af bogføringen. For den scanner simpelthen automatisk alle indsendte bilag, aflæser beløbene, indtaster dem for mig og foreslår, hvordan de skal bogføres. Det er virkelig smart. Er der bestilt en bil, eller skal vi gøre det nu? Jeg har bestilt. Okay, fedt. Jeg kan simpelthen ikke finde ud af, om det er rigtigt at sadle om, bare fordi der er nogen, som synes, at det vi laver ikke er rigtigt. Nej. Og jeg har det sådan lidt, altså... Men at sadle om, hvad betyder det? Jamen det betyder, at lige nu har vi ikke pizza for nogen VC's overhovedet endnu. Vi har en vision, og i det øjeblik, der er nogen, der siger, at den vision tror vi ikke på. Det vi jo hele tiden vidste, at der var mange, der ikke gjorde. Men vi har jo hele tiden sagt fast i, at visionen, hvis vi kan få det til at virke, er så meget større end bare at have et produkt. Ikke? Og så er jeg bare sådan lidt... Morning. Thank you. Jeg er bare sådan lidt... Jeg kan simpelthen ikke finde ud af, om... Nej, jeg er ikke for morgen, hvis du skal have 100 nejer, ikke? Ja. Eller 99, før du får et ja. Ja. Eller du skal have 95 nejer, før du overhovedet kommer til et møde, ikke? Så synes jeg bare, så er der også noget mærkeligt i, at vi så hurtigt siger, nu prøver vi at pitche en helt anden vision end vores vision. Ja. Jeg tror også, det der var nedslående, da vi tog beslutningen i går, det var, at det var ligesom den eneste feedback, vi har fået. Altså det er, at vi ligesom har set, vi har jo haft sådan noget practice runs, og det eneste feedback, eller det primære feedback har været, hvorfor fokuserer I ikke på én ting? Så måske også, det var det, der gjorde det. Ja. Det jeg bare synes, der er svært ved det, ikke? Altså det problemet er, at det er rigtig svært, for det der pitch skal fungere. Og så synes jeg, at sidder hjemme i Danmark hos en fond, de siger, at det der meal planning, det tror vi ikke på. Det skal I ikke gå efter. Okay. Det var det Vækstfonden, som sagde, ikke? Okay. De sagde jo, at der var for mange konkurrenter i det space. Så kommer vi herover. Så er det det, vi gerne vil pitche. Så sidder vi med de der to nede på den der café, eller de der mentorer der, de synes, at hele visionen er fed, og det vil de gerne. Det giver total mening, ikke? Så er der Henrik, som siger, at der skal noget mere personlighed ind i fortællingen, og fortæl du far og alt det der, ikke? Og så siger ham der Henrik i går, men det der, det starter med nogle hårde tal i stedet for det personlige, ikke? Altså jeg mener bare, altså opfattelsen af, hvad der er rigtigt, er jo så vidt forskellig, ikke? Jo, og det handler jo om at finde lige præcis den, som forstår det, vi vil, ikke? Ja, men det er jo også ligesom for at teste, altså det der med at sadle om, det synes jeg jo ikke. Men tester vi jo ikke, altså det er jo ikke. ikke. Jeg skal lige have wifi. Det er bare, jeg mener, det her er jo ikke en test, det er jo også en chance. Ja, det er det.
jo ikke sådan... Det er det jo altid, når vi tester og AB-tester. Jo, men det er bare svært at AB-teste over for investorer. Der skal man jo ikke teste noget, der skal man have nogle fucking penge. Ja, okay. Klokken er 8.43, der er 17 minutter til vi skal pitche. Og lige nu er der bare... Shit, hva'? Prøv at lukke quiz. Ikke bare det der, bare quiz. Ja, hvad? Hvad skal jeg lukke? Chrome. Jamen, det ja. Shit, mand. Okay. Bare sådan der, ikke? Ja. Jeg synes, det er ved at være nemme. Og er det, tror du, det plejer det at være disk, eller? Ja, det plejer at være det, fordi jeg tror, det er fordi, jeg er ved at være så tør for plads, at... Fuck. Nej, hvad er nu det? Det skulle jeg ikke gøre. Det tror jeg ikke. Hvad fanden gør jeg? Hvad har jeg? Det gør jeg. Jeg kan bare bange, den crasher lige lidt-agtigt. Det er pitch-dæk fra i går. Sendte du det til mig? Men vi har det andet pitch-dæk. Okay. Hvor vi med, det er det helt nye, jeg lige har lavet. Hey. Er vi rekord eller hvad? Hvad siger du? Det er optaget. Jeg har lige et problem med hele computeren bare crasher. Okay. Hvordan er det, man skal pitche? Hvordan er det i rækkefølge og sådan noget? Ja, men det bliver faktisk Stream Trucks har man altså på banen som den første. Okay. Så jeg kan godt, hvis de har lige gerne rode med derinde, så... Ja. Ja, vi har ikke nogen... Den er død. Hvor skal vi gå hen, og hvornår? Ja, vi skal faktisk over nu, tror jeg, for at komme ind og sådan noget. Ja. Hvorfor bliver det ved med kun at stå i 82? Jeg ved det ikke. Fordi du har jo slettet, eller det er det, den heller ikke kan. Nej, jeg ved det ikke. Nå, jeg siger lige tysk, så må de være. Og efter en tur på toilettet er tiden kommet til at pitche for Alexander Fries og Alperna Ventures. Alex er co-founder af den schweizisk-amerikanske venturefond, der investerer i early stage startups. Og på mirakuløs vis er det lykkedes mig at genskabe mit helt nye pitch deck sekundet før det er min tur. Og efter utallige overvejelser frem og tilbage, har jeg besluttet mig for at gå all in på Mambeno. Altså udelukkende pitche madplansdelen Go Little Eats. Men det er som om, at den lidt usikre start på dagen forplanter sig helt ind i mødelokalet. Hi, my name is Morten. I'm the founder of Dolly, and we're bringing families closer together. And what? We're bringing families closer together. Hopefully. Let's keep it. This is actually the top one. Yeah, this is my own family. And we're facing the exact same problems that every other parent in the world does, and that is parents are busy. So actually, half of us spend less than an hour a day of quality time with our children. And the biggest pain, the biggest day-to-day pain in my own family is what to eat for dinner. It's the same question that arises every afternoon, what to eat for dinner. And the problem is that we don't have time actually to cook anymore, so food delivery is taking over. No home-cooked meals are served. It's very expensive to live for food delivery. Children are often left alone eating, and it actually affects children's health, and it affects children's future because they don't know how to cook, they don't know anything about nutrition anymore. We want to change that. We want to bring back dinner time. Sorry, this week there was an announcement about a company. Sorry? This week there was an announcement, Uh-huh. TechCrunch, I believe.
about a company that with the same positioning. What's for dinner? Yeah, I hope we're better. Yeah, but you should Google it later. Mm-hmm. Do you remember the name? No. Okay. I haven't copied it because I haven't seen it. But we are actually running. We are Denmark's #1 subscription-based meal plan and recipe service for families. And it works like this. You get the meal plan, and then you can just plan next week's meals from the couch. All recipes are kid-friendly, and if there's someone you don't like, you can just change the recipes. You can choose from our 2,000 recipe database. You can then add the basic ingredients you need to next week's cooking, and add everything to your shopping list within the GoLittle Eats app. And then it's just to check out with one of our partners. We have developed the integrations ourselves. This is actually a live demo, so this is the speed. This is the shopping list from GoLittle transferred to our partner, and then you can actually also add all the other household utilities you need for the week, and then you can have same-day delivery. So you can plan all week's meals Sunday morning, and you can have everything delivered to your doorstep Sunday afternoon. So you can spend all the time you save on shopping and cooking with your kids instead. And families love that. 84% of our members say they save time on shopping and cooking. 87% eat more varied than they actually did before. And 98% of our members will recommend GoLittle Eats to other families. So we released our iOS app last year. We just passed the 100,000 download mark in Denmark. You can use the app and the recipes for free, but if you want to use the meal planning system and have the ability to have the groceries delivered to your door, you need a subscription. We have a conversion rate from when parents sign up for a trial subscription to a paid subscription for more than 50%. So whenever parents sign up, more than half of them actually continue to a paid plan. We have an LTV/CAC ratio of 4.5. And we have a few honors also. Apple actually love what we do. They have made us featured #1 in the App Store. And actually this morning we are featured as a popular app to try alongside Twitch and MyFitnessPal. So we're quite happy about that. This works only in Denmark? Yeah, it's in Denmark because we have it in English. I'll tell you more about that later. We have it ready to ship to the international market, but right now it's in our test market, which is Denmark. We are truly scalable. We made a scale test in January, which is our peak season because everybody wants to change their lives in January. And we saw 400% growth in new subscribers without our CAC being affected. So we have a huge market potential. We have a subscription and affiliate model because whenever a customer checks out from us with one of our partners, we get money. Users love what we do. We strongly believe that we have a proven business case in our test market. We are truly scalable. And then we are experts in marketing because everything we do a little bit different. That's also why Christian is recording. For 3 years while we've been building the company, we've made a podcast about the whole thing. And this documentary is going to YouTube within a month. So people all over the world can actually follow the building of our company. We are raising 1.5 million to launch in the UK before going into the US. So that's GoLittle. Did you show the team slide? I actually have it here. You can just, okay. This is a little part of our team. Great, thank you. Very cool. Sure. Interesting. Yeah. No, again, I saw your US same positioning, right? What's for dinner today, tonight. Yeah. But they didn't target families. It's No, just we do. for anybody else. Yeah, and we don't want to be for everybody. We want to be for families. Yeah. And you haven't seen anybody else positioned that way in Europe? No. There's a lot of apps for delivery of ingredients, right? You tell me how much to use when, right? Yeah. You just, every Thursday you get a complete meal plan for next week. If there's something you don't like, if there's days you're not home, you just remove the recipe or you change them with another one. And then you just add the complete thing to our partners. You just check out, add toilet paper, toothpaste, whatever you need, and it's delivered to your door, and you should not think any more about shopping and whoever comes home first, your wife or you or whoever you're with, just take the app and start cooking. Yeah. And we also have tips on all recipes on how you can bring the kids to the kitchen, so they can learn make them cut the tomatoes or whatever. Yeah.
That's very cool. So, I have one investments related, where you scan the code, and it tells you what's the ingredients of the product. Which is in the, But it tells you in a manner that you will understand, right? Because if you tell me there's 10 milligrams of sugar, I don't know, is that good, bad, normal? But if you want to know more, Yes, thank you. thank you. Hvad så? Det var sgu da meget godt, var det ikke det? Jeg synes, det var sygt godt. Også fordi, at Det var med en feberredning, mand. folk, de ligesom... Ja, det er rigtigt. Hvad fik du... Ja, hvad så? Ja, det ved jeg ikke. Det kom det til at virke, tror jeg. Ja, det gjorde det. Det var godt, der var 4 foran, så lige kunne... Shit, mand. Eller Tak. så du lige kunne få Ja. pizzet færdig. Jamen, jeg tror måske, han vil mødes. Nu skal jeg sende mig... Nu, problemet er, at nu skal jeg sende The Investment Deck. Og jeg er bare sådan, hvad skal jeg sende ham? Altså fordi du er i tvivl om termen. Jamen, fordi, hvad med alt det andet, vi har? Og du ved, hvad fanden... Ja, The Investment Deck. Det må jeg lige høre nogen om. Der Det er et godt spørgsmål. Nå, men det var... det tror jeg sgu meget godt. Shit. Han forstod det i hvert fald. Han kunne virkelig tage stilling til det. Ja. Og han kunne faktisk sige, der var en, der pitchede noget lignende på TechCrunch og så videre. Jeg tror, det er hans Porsche, der står derovre. Det er en af dem. Det er en af dem. Den satte han på Eller hans hovedet, store for Audi. Jeg egentlig glemte den. Ja. Han var nice. Ja, han var sgu meget Fra sød. Schweiz, ikke? Ja, jeg synes, han var cool. Men hvordan var det nedefra? Altså, fordi jeg har jo aldrig pitchet det før. Nej, jeg synes, det var vildt godt. Og det kan jeg også bare mærke på folk nu. Der var så mange, der kom ind og spurgte ind til og sagde, vent, men det der kan man jo også det her. Og hvis I gjorde det, og, altså der var virkelig mange punkter. Men det er også, jeg tror også, det er fordi, det er mere forståeligt. Ja. Fordi folk har måske svært ved at give input på, vi vil gerne eje børnefamilier. Fordi der kan de ikke ligesom sige, nå, så kan I også sådan og sådan. Eller også så kan de, men det bliver for stort, at det bliver måske relevant. Det her, det var virkelig forståeligt. Følte jeg. Ja. Jeg synes virkelig, det var godt. Jeg smed sgu lige jakken, når vi kom ud af airconen. Helvede. Ja. Ja. Men god feedback. Ja. Og jeg er mega lettet. For det viste sig at være den helt rigtige beslutning at sadle om og kun pitche Mambeno eller Go Little Eats. Og nu har jeg så en aftale om at fortsætte dialogen med Alex på mail. Jeg skal bare lige finde ud af, hvad jeg egentlig skal sende til ham. Men inden jeg når at sende noget som helst, sidder jeg ved et tilfælde, pludselig i en taxa, sammen med Kode Christian, på vej til en helt særlig dansker. Hvis vi ser sådan lidt grønne ud, så fordi at vi kører i bjerge. Og jeg sad og arbejdede lige før, jeg ved ikke, om man kan fornemme det, men altså, der er sindssygt mange sving, og det går op og ned, og sådan noget, lige hvis det bliver sgu dårligt. Så det må man lige tage med, ikke? Vi er på vej lidt spændende sted hen, ved hvad skal helt hvor? Eller det er en vingård. Vi er på vej op til Benny. Benny. Yes. Benny, han er han er sådan lidt en dansk legende herovre, ikke? Ja, det synes jeg. Ja. Han har startet det, der hedder Light Point. Jeg kender Rasmus, der har stiftet Brain Heroes, som også har været på Scale-forløbet, som vi har været. Og Benny har faktisk investeret i Brain Heroes, og så har Rasmus bare talt godt om ham. Og så viste det sig, at du kender Christoffer, som bor nede i Palo Alto, som er din gamle ven fra Jylland. Yes. Han er ansat i den virksomhed, som Benny solgte, Light Point. Arbejder sammen med Benny. Har også talt godt om Benny. Og så tænker jeg, skulle man ikke se, at man kunne få lov til at møde Benny? Og så viser det sig, Henrik, som vi også har været sammen med herovre, han kender også Benny. Han talte også godt om Benny. Og så tænker jeg skriver til Benny. Der skriver jeg til Benny. Og så gik det lige et par dage, før jeg fik svar og tænkte, det gider han ikke. Så lige så ringede han faktisk. Og så talte vi sammen med Morten. Og han er super sød. Meget nede på jorden. Og så siger han, så tænker jeg bare sådan, du ved, han siger sådan, kan vi ikke bare snakke på telefonen? Jo, så tænker han, skulle vi have et telefonmøde, eller bare lige et kvarter snakke på telefonen, eller sådan noget. Så siger han, men kommer I ikke bare op på min vingård? Jo, det kan vi da godt. Så nu er vi bare til Bennys vingård, vi er der faktisk om 1 minut. Ja. Jeg ved ikke, hvad vi skal. Ej, vi har spurgt om, jeg vil gerne have noget feedback på vores forretning. Ja. Og det er jo en start. Og så ser vi. Og så er jeg faktisk ret meget i tvivl om, hvordan man finder ud af, hvornår ligesom audiensen er slut. Ja. Altså, du ved, vi er ligesom ikke...
er ikke sådan noget med, om vi kan mødes fra 15 til 16, eller 15 til 15.30 eller sådan noget. Det er bare, kom op på min Vigård cirka kl. 3. Ja. Det gør vi så. Men en ting er, jeg har ikke noget telefonforbindelse. Der er ingen internet. Vi er virkelig langt fra os. Vi er virkelig langt ude fra alting. Og ja, det tror jeg skulle vi være der. Det er vi også. Jeg ved ikke, om man kan se det her. Okay. Byington. Vineyard and Winery. Wine tasting. Det er simpelthen lidt noget. Kan man se det? Og sgu andre end os. Er det ligesom besøgende, eller er det staff, eller hvad er det? Okay, vildt sted, hva'? Hvad sker der? Det er sgu Bennys vingård. Jeg tror sgu Benny, han er en self-made man, du. Fedt. Nå, nu skal vi ud, så skal vi møde Benny. Det bliver sgu meget spændende.